rein, die Blöde. So, oder magari. Sætter man knæk. Ja, stakkels chauffør, der skulle have de kæde, og han skal løfte 18 tons til den foran. Ja. Ja. Nå, den. Har vi ikke råbt en håndbremse på den så? Jo, jo, det er fint. Det er en hjemsat hjul, den er ude. Så du kan godt lige tage den en gang imellem? Nej, I siger, vi kan have 5. Du kan have 5, ja. Hvad er Jesper vej? Men du skulle læse sand? Nej. Det er nemt med gafler på. Nej. Det tager lidt tid. Henner, hvad med din ged? Jamen, den kan vel blive kørt en eller anden sted hen. Med en med blokvogn. Til holden på der blokvogn? Ja. Hvis du vil det med gafler. Ja, ja, det gik. Hvid må du godt riste, den er nem at lappe med hvid igen. Ja. Det er vildt, hvad? Har du lavet noget ved nu, Jesper, der står den som en kop? Jeg har lavet ny kyttesten, og jeg har lavet ny forskjernsten, jeg har lavet afdækning, jeg har lavet skorsten. Hyt? Ja, for den hytte, der var med til, der var jo malet. Og det var jo ikke sikkert, at det kunne arbejde sammen. Oh, ja. Det var jo nær, også. Der er jo nær skub på det hele. Hvad? Og lygte på, hvad har du? Ja, det kunne vi også. Prøv lige komme over og hjælpe Alfred, lige skubbe ind hernede i forhold. Ja, det var en, der havde kørt over, for jeg kørte sådan en sæt. Jeg håber, at den var en sæt. Hvor nervøs? Hvor mange har forlaget, at du kan have? Jeg har server med. Ja, det er jo lavet med. Hvad er det for noget? Det er Olsen. Jeg har lavet med armen, der går ned på fjeder. Ja, det er også noget bedre. Thank you.
Mix. Den tæller vi lige til ham lige om lidt. Ja, 500. Er det til skærmen, eller hvad er det, der ligger? Nej, det er bare et stykke mange.
Det kan godt være, hvis jeg får en pakke sammen her, så kan jeg nok godt vente om. Det ser godt ud, Mik. Det er lige kommet op. Hvad er det?
kommer op derhen og løfte lidt i bagenden. Trække lidt i bagenden på en vogn. Eller hvis du har en kæn, så gem fast i en af pælene, og så i din... Mik, du får lige lidt trækkraft. Okay. Jeg tror faktisk, hør på lige her, jeg skulle vælge over for dem til at save sådan fire over. Fordi de er fandme så lange. Så er det bedre at få dem lidt op i højden. Kom med to. Saver vi dem over i fire. Så holder vi lige en pause. Eller også skulle du bruge dem der og lægge dem op på dem, så duer bare med en gaffel på. Nej, det kommer også højt op, vi skal have flere lag også sikkert. Vi er vist også ved at trænge ind og kolde. Hvad er det, der er? Yes.